Når du bestiller bøger hos saxo.com, kan du vælge at søge på titel, forfatternavn, ISBN-nummer eller emneord. Når du har fundet den ønskede bog, kan du klikke ind på den for at finde flere informationer. Her finder du pris, leveringstid og andet vigtigt. Læg bogen i kurv. Hvis du vil have flere titler med, kan du blot søge igen. Eller gå til kassen for at afslutte købet. Her kan du vælge at logge ind, hvis du allerede har en brugerprofil. Du kan også udfylde kontaktoplysningerne og gå videre til betaling. Her kan du tjekke fakturaadresse, leveringsadresse, leveringsform og betalingsform. Når du har valgt det ønskede, skal du krydse af i salgs- og leveringsbetingelser. Gå herefter til betaling. Her skal du indtaste dit kortnummer, vælge udløbsdato og indtaste din CVC-kode. Gennemfør betaling for at afslutte ordren. Du modtager kort efter en ordrebekræftelse.